Da du lavede din opgave, havde du et perspektiv på din problemstilling. I din perspektivering skal du komme med nogle alternative perspektiver, som du også vil kunne have anvendt. Jeg kommer her med tre perspektiver, som du kan anvende. En teoretisk, en empirisk og et læringsperspektiv. Men der kan sagtens findes flere andre. Det er vigtigt, at du arbejder systematisk. En teoretisk perspektivering starter med, at du kigger på din konklusion og din handleplan. Er der andre teorier, som ville have været oplagt at bruge? Eller er der teorier, som kunne have givet et andet resultat, som også kunne være nyttigt at arbejde med? Det er vigtigt, at du i perspektivet ikke nedgør din opgave. Din opgave er ikke dårlig, men du har fundet nogle ting undervejs, som kunne have styrket den yderligere. Herunder nogle teorier, som du også kunne have valgt, men som du ikke valgte, da du startede med opgaven. Måske fordi der ikke var plads. Et andet perspektiv er et empirisk perspektiv. Empiri er jo de data, du har brugt i din opgave. Men andre data kunne måske have givet et andet resultat. For eksempel kunne et spørgeskema have været fulgt op af et interview, eller et interview med nogle personer kunne have været fulgt op med et interview af andre personer, som kunne have givet et andet resultat. Et andet empirisk perspektiv kunne også være, hvad den empiri, du har indsamlet, ellers ville kunne sige noget om. Er der noget, som med fordel kunne undersøges på baggrund af de udsagn, du er kommet frem til i dine interviews? Det kunne også være, at de data, du har fra din afdeling, kunne anvendes et andet sted i virksomheden. Husk dog etikken. Hvis du har lovet, at interview eller spørgeskemaer er anonyme, må du ikke dele indholdet fra dem, men selvfølgelig godt resultatet af din opgave. Et tredje interessant perspektiv er din egen læring. Hvad har du lært ved at skrive din opgave eller at tage hele din uddannelse? Hvor har du særligt bemærket en forskel? På akademiuddannelserne indgår det i studieordningen, at du dels skal have reflekteret over egen læring, men også overvejet, hvordan du fremadrettet vil vedligeholde den viden, du har opnået, så du forbliver aktiv. Når du overvejer dit læringsperspektiv, kan du eventuelt dele det op i sproglige kompetencer og handlingskompetencer. Hvad betyder den øgede præcision af dit sprog? Giver det dig et fortrin eller øget bevidsthed i forhold til dialoger med medarbejdere, kollegaer eller chefer? En sproglig kompetence skal ikke underkendes. Den verbale magt er et stærkt redskab i mange sammenhænge. Handlingskompetencen er afledt af de sproglige kompetencer. Hvilke nye handlemuligheder har du? Hvad har du opnået på baggrund af din uddannelse eller dit fag? Er der opgaver, som er blevet lettere at udføre på baggrund af de nye indsigter? Eller er der andre stillinger, som du kan opnå med den viden og den erfaring, du har opnået ved hjælp af uddannelsen? Der kan sikkert findes mange andre perspektiver, men de tre nævnte perspektiver er ret solide at anvende i en opgave, altså teoretisk, empirisk og et læringsperspektiv. Skriv gerne dine tanker ned og husk at være systematisk. Det er en del af din uddannelse. Bemærk, at på et afgangsprojekt indgår perspektiveringen i din opgave, mens den ikke gør på korte og lange projekter.